Var det i Spanien eller sådan noget? Ja, i Spanien, og det regner ikke, og det er bare vejr, det er godt vejr. Fedt. Åh ja. Så kan man se, hvad man laver, mand. Det er... Det var da meget sjovt med sandstorm, men... Det var ikke lige timingen. Jeg var i hvert fald jeg var meget forvirret. Nogle gange de her store herrer kan også gøre det en lidt forvirret. Det gør det i hvert fald ikke nemmere, at man bliver ambushed, vil jeg sige. Nej, du skal styre så meget på en gang. Så, nu tror jeg sgu, det lykkes, medmindre dit net det fucker igen. Så må vi prøve med, hvad hedder det, uden mods. Så altså, tager kampen ikke så lang tid, heldigvis. Altså, jeg siger bare, hvis mit net fucker igen, så får du win her. Det er sådan, vi må gøre rent. Så kan det være, mit net kan klare den. Så prøver vi her. Ellers må vi prøve en til. Jeg tror bare desværre, jeg kan nå den her. Åh, det er et flot sted, det her. Det er jo sindssygt, det ser ikke rart ud. Ja, det ser godt ud. Altså, stedet jeg gerne vil på ferie, ja. Stedet, hvor jeg har en kæmpe her, nej. Mhm. Ja, lad mig se. Jeg har jo vundet bakken, kan jeg se. Det var da heldigt. Der er nogen, der kan. Nej. Der er nemlig nogen, der kan. Så må vi se, om min strategi her vil bære frugt. Her. Faktisk er hun større her end mig lige nu. Det skræmmer mig lidt. Det burde ikke være sådan, når man er mod romerne. Jamen, jeg skulle prøve. Det virkede som sådan en fed ting, da du havde det. Ja, det ved jeg ikke. Det fungerede jo ikke rigtig for mig, må man sige. Men, det var bare... Det var værd. Ja, okay. Det er ikke det, vi siger. Det kan vi godt, det kan vi godt sige, jo. Så hvad fanden er det, jeg har hende derhen? Her er der en eller anden soldat. Ja. jeg glemmer ikke folk. Det hedder strategi. Oh shit. Hey, gutter. Oh shit, hey gutter. And obedience be your watchwords, and victory will be ours to enjoy. Okay, okay, okay. Spearman at the ready. Quick, nu kommer jeg efter dig. Det kan jeg sådan set ikke rigtig lide, at du gør. Warriors ready! Oh shit. Ja, har jeg placeret min her rigtig dårligt? Ja. Det var det, jeg håbede, du havde. Og det giver mening, den måde, du gjorde det jo. Fordi at bakke får det en. Ah, der røg en af dem. Så håber jeg bare, at jeg kan... Min tanke var, at hvis jeg har hele min hær på din ene flanke, Vanguard deployer helt op i krydderen på dig, så kan jeg bare sweep ned igennem din hær her. Nu vil vi se, om det virker. Det er det værste, jeg kan lide strategien. Men det er mod mig, så jeg er ikke så vild med den lige nu. Vi lige have vores mit slingers kommer ind. Og I kan hjælpe med at holde flanken her. Lad os lige se, hvad hesten er dit der. Så. Yeah.
kan ikke lide det her. Det virkede da lidt, i hvert fald. Det virkede meget godt, det der. Bare roligt, det hele er fyldt op med barbarer, der godt kunne tænke sig lidt romerblod her. Nå, men det er ikke noget nyt. Besøgeres. Kom mere her. Så skal jeg bare lige alt det her med op. Så ikke får du ikke på noget af det være på ferie eller et eller andet. Lidt varme. Nej, intet på ferie her. Oh, fuck. Oh, ja, yeah, fuck. Du er misforstå. Åh, jeg tryharder for vildt her lige nu. Okay, nu kommer kavaleriet. Godt. Hvem vidste du, kavaleri kom? Nå, dit kavaleri. Spørgsmålet er, om jeg har nok til at kunne holde momentum her. Jeg kan ikke rigtig se, hvad der sker ude i skoven der. Det er godt nok tæt skov. Ja. Damn. Jeg er meget imponeret over din strategi. Det er jo så heller ikke så normalt, at en hel fraktion har Vanguard deployment med alle deres units, som den her har. Det er jo den her mod, så der havde jeg en lille fordel, kan man godt sige. Og, altså, lige nu, så vi kan til, det virker ret godt, det der. På den anden side, så har du stadig alt det tunge. Og jeg kan stadig ikke rigtig se. Min general er løbet helt ind i midten. Det er smukt. Løb væk! Oj, oj, oj. Kom tilbage! Hvor skal I hen? Åh, man, det er det ikke godt. Bare udenom dig her. Jeg kan ikke lide, at du går udenom mig. Kan du ikke lade være med det? Nej. No. Hvis jeg ikke gør det, så taber jeg. Det skal nu af jer her. Der bliver bare klikket. Ja. Og jeg har aldrig der flygter nu. Jamen, så bliver jeg da ikke alene mere med det problem. Jeg har så mange, der flygter. Nack dem. Nack dem alle. Nu skal jeg bare lige have de sidste tropper ind her. Come on,
Men er dine tunge, hvad hedder det? Altså, jeg har nogle folk, der holder godt lige nu. Ja, det er dine legionærer, formentlig. Der kan mine tropper nok ikke følge med. Jeg synes dog bare, at jeg har fået det hele i hovedet på en gang. Det er fordi, det var det, der skete. Det var det, der skete, ja. Det var min strategi. It was the plan all along. No fear. Okay, for helvede. Slås med dem. Nu skal vi bare håbe, mine slingers, de kan få gjort noget her. Har de overhovedet slået nogen ihjel? 8. Okay, de slår intet ihjel. Det er smukt. Det er smukt. You was the one who was should win me this fight. Okay, nu er der break i midten. Ind med jer. Fuck. Større her er ikke lige med at vinde, har jeg lige fundet ud af. Ja, du har ikke, du har jo ikke tabt endnu, vil jeg sige. Nej. Jeg synes ikke, min chance er god. Lad os bare sige det sådan. Må vi se. Altså, de her legionærer der, de kan være svære at hugge sig igennem. Så bare lade være med at lave retræte, så tror jeg, vi kunne snakke. Det er nok den tab. Jeg kan se, nu begynder min herre at miste noget af sin cohesion. Da det over det kampen i starten, når de chokkede ligesom at lagt sig for dine tropper. Nu prøver jeg bare at smide så mange små sten på dig som muligt. Og håber, at det er noget, du ikke kan lide. Altså, jeg vil sige, at indtil videre så ikke var fancy noget af det, der bliver smidt efter mig. Jeg smider mænd og små sten i hovedet på dig. Jo flere er jo bedre, åbenbart. Det må man sige. Og ja, nu begynder dine... Ja, nu er de der. Nu begynder de små sten at gøre ondt, tror jeg. Ja. Det kan vi godt lide. Det der med, at man vinder krigen ved planlægning, det er vist meget sandt. Ja. Jeg vil gerne sige, at jeg havde en plan, men det havde jeg ikke. Eller jo, sæt dem på en linje. Du havde vel håb på det bedste. Mød din hær oppe på midten af slagmarken. Ikke mød din hær lige starten af kampen på hjørnen af din hær. Og det er jo der i den her mod, fordi det tager så lang tid at flytte sine tropper, så Så skulle du lige gemme. Jeg skulle lige gemme, ja. Hvad kalder vi den? Sådan der ambush. Det er sgu da okay. Overgav du dig, eller tabte du? Hvorfor? Overgav du dig, eller tabte du? Jeg tabte. Du tabte simpelthen. Jeg tog den hele vejen. Alle sammen. Okay. Nå, jeg mistede kun 4.405 soldater. Jamen, det er det der. De flygter faktisk mere, end de dør i det her spil. Det vil sige, det er faktisk ret mange, det der. Ja. Du havde også mange. Du skulle have flere af de der Evacati, Germania og andre sådan. Ja, ja. Du kan se, de klarede sig okay. Det er de der Roari der. Ja. De blev bare nakket. De der hestetropper der, det er jo fuldstændig ligegyldigt. De er jo ikke rigtig brugt til noget. De døde bare.
romerne har heller ikke det bedste kavaleri. Du skal måske have noget Praetorian Cavalry eller sådan noget. Ja, men jeg tænkte bare, nemlig når du valgte bebar som vejen, så tænkte jeg, okay, så masser af små tropper, der bare angriber fra alle mulige sider, så kan du være gået rundt og ramme dem lidt bagfra. Du skal bare, det er tips til den her mod, når du romerne, så de der Vacati Germanica og dem, der minder om dem, altså det er dem, der er de svære at slå ihjel. Hvis du havde brugt alt det, du havde købt på Roarei, og halvdelen af det, du havde købt heste for, bare havde købt de der legionærer med store skjorte, ja, det havde været svært at gå igennem. På den side så har man få tropper, så det handler virkelig om at holde formationen, men det er jo sådan set også forholdsvis realistisk. Der er en first cohort, det er, dem kan du kun få en af, men det var i virkeligheden, så var den first cohort, den var dobbelt så stor som alle de andre, så det er den også i det her spil, så der er 400 mand i den, ja. I stedet for 200, som var i de andre der. Det er den, der havde Eagle, eller jeg tror faktisk, den hedder Eagle cohort, jeg kan ikke lige huske det. Nå, ja. Jeg synes, det var en meget god kamp. Det synes jeg, det var hyggeligt i hvert fald. Det var, du blev manhandlet, så at sige. Jeg tager mig like it. Sure spanioler, ja. Yes, yes. Ja, jamen så er det både sådan i spil, og sådan i virkeligheden. Så det er... Lol. GG, mand. GG i hvert fald.